Tingene tegner lovende for fremtidens Aalborg. Kan vi holde fast i væksten, så er vi godt på vej. Men hvis man vil fremad, så skal man kunne komme frem. Derfor har vi brug for en tredje Limfjordsforbindelse. Her kommer Aalborg Alliancen ind i billedet. Aalborg Alliancen er et samarbejde mellem Aalborg Kommune, Dansk Industri, LO, Erhverv Norddanmark, Dansk Byggeri, Aalborg Håndværkerforening, Aalborg City, Dansk Erhverv og erhvervslivet i Aalborg Kommune. Lange køer i trafikken er dyr hver eneste dag for det nordiske erhvervsliv. Ikke bare for de nordiske kommuner, men for Danmark vil det gavne med en tredje Limfjordsforbindelse. Formålet har tre strenge. Hvis vi sikrer virksomhederne de nødvendige kvalifikationer, når de skal rekruttere arbejdskraft, og hvis de så til gengæld tænker aalborgensisk og ansætter ledige bosat i Aalborg Kommune, så vil det automatisk medføre et fald i ledigheden. Det er der mange penge i, og det er baggrunden for, at Aalborg Alliancen godt tør sætte sig det ambitiøse mål at skabe ekstra 30 millioner fra dækningsafgiften om året de næste 20 år. Den tredje Limfjordsforbindelse, den koster næsten 7 milliarder. De penge, dem synes vi selvfølgelig, at staten skal betale. Men vi har behov for handling nu. Og derfor så er Aalborg Kommune klar med 600 millioner, næsten 10% som medfinansiering, for at få gang i den tredje Limfjordsforbindelse, så vi kan få løst problemet med at komme på tværs af fjorden. Omdrejningspunktet er jobcentret. Her sættes der alt ind på at matche virksomhedernes krav og forventninger. Med de ledige, der har den nødvendige erfaring og de rigtige kompetencer. Det er afgørende betydning for Nordjylland, at vi har adgang til kvalificeret arbejdskraft. Specielt faglært arbejdskraft. Vi skal derfor oprette nogle flere elev- og praktikpladser, så vi kan få flere faglærte ud i industrien. Dimittenterne skal vi også have i arbejde. Her spiller Aalborg Alliancen også en vigtig rolle. Det handler om at bygge bro mellem alle gode kræfter, så dobbelt af i fremtiden betyder alle i arbejde. Og så bliver vi for alvor godt kørende.